tager lige et lille klip igen af stenen. Lige her foran mig. Så godt. Altså, jeg ved ikke, om I kan se, men det er lige her en meter foran mig. Stenen er hundredvis af kalder. Hundredvis, jeg ved ikke. Jeg håber, I kan se det. Og det svømmer bare. Bare rundt og venter til det er fanget. Her kommer det. Der er så mange.